Her ses nervesystemets tredeling. Der er sanseorganerne, som er inputdelen. Sanseorganerne står for at opfange ting, for at sanse, som at se, høre og føle. Så har vi en output-del, som er muskler og organer. Organerne sørger for at holde kroppen i gang, og musklerne sørger for at bevæge kroppen. Input- og output-delen bliver kaldt for det perifære nervesystem. Så har vi hjernen og rygmarven, som er centralnervesystemet, hvor der så bliver sendt nerveimpulser fra inputdelen, som er sanseorganerne, til hjerne og rygmarven, som så sender impulserne videre til musklerne og organerne, som så skal holde kroppen i gang. Her ser vi så et lidt mere detaljeret billede af centralnervesystemet og det perifære nervesystem. Centralnervesystemet, som jo er hjernen og rygmarven, og det perifære nervesystem, som består af de sensoriske nerver og de motoriske nerver og det autonome system. De sensoriske nerver, de står så som sagt for at opfatte ting, for at sanse ting, og de motoriske nerver står for at bevæge muskler. Så har vi det autonome nervesystem, som står for at styre de indre organer, som vi ikke selv har kontrol over. Det består af nogle sympatiske nerver og nogle parasympatiske nerver, hvor de sympatiske nerver får organerne til at arbejde hurtigere, og de parasympatiske nerver får organerne til at arbejde langsommere. Det vigtige, man også skal forstå ved den her illustration, er, at de sensoriske nerver, det er dem, der til at starte med opfatter ting, som så sender signal til centralnervesystemet, som så sender nerverne videre enten til det motoriske system eller det autonome nervesystem, som så begynder at arbejde. Her kan man se, at der bliver sendt et signal fra det motoriske område i hjernen. Det bliver så sendt med de sensoriske nerver ned til centralnervesystemet, som så sender signalet videre, hvor de her grønne streger skal illustrere de motoriske nerver, som sender besked til musklerne. Her kan man så se, at der er en lårmuskel, som er agonist, som skal udføre en bevægelse, og en hasemuskel. Ja, lårmusklen hedder den firehovedede knæstrækker. Så har vi hasemusklen, som er antagonisten, som skal modarbejde bevægelsen. Grunden til, at der både er en agonist og en antagonist, er, at man skal have kontrol over sin bevægelse. Her ses, hvordan nervesystemet reagerer på smerte. Der er en, der bliver stukket af en bi i fingeren. Så sender det sensoriske nervesystem impulser hele vejen rundt ind til det centrale nervesystem, som så sender signal med de motoriske nerver videre til musklerne, som så begynder at bevæge armen, fordi det gør ondt og for at fjerne bien. Det der sker er altså, at kroppen ligesom af refleks fjerner armen, fordi den opfatter smerte, og dermed kan man også se, at nerveimpulserne på ingen måde kommer op i hjernen. Så det er ikke noget, der er selvbestemt, det er en refleks, der sker. Denne form for refleks kaldes for tilbagetrækningsrefleksen. Denne figur viser en anden form for muskelrefleks, som hedder den myotatiske refleks. Her kan man se, at der er en muskelfiber i den tohovedede armbøjer, som bliver strukket ud. Det er der så en muskeltene, der opfatter og sender impulser hele vejen til centralnervesystemet, som så sender impulser tilbage gennem det motoriske nervesystem, som så får den her muskelfiber til at trække sig sammen. Den her refleks har til formål at beskytte leddene mod pludselig udstrækning, og den bliver ofte udløst i sportssammenhænge. Her ser vi nervecellens opbygning. Der er en cellekrop med en cellekerne. Inde i cellekernen bliver glukose omdannet til energi i mitokondrierne, fordi at nerveceller som alle andre celler selvfølgelig skal bruge energi. Her har vi dendritterne,
som er lange tråde, som modtager signaler fra andre nerver og fører nerveimpulsen ind i cellekroppen. Fra cellekroppen kommer aksonet, som sender signalet videre ude i endeknopperne herude. Mellem endeknoppen og den nye nervecelle, som signalet skal sendes videre til, så er der sådan noget, der hedder en synapse. Og det er et område mellem endeterminalen og den næste nervecelles dendrit, hvor at nerveimpulsen så bliver videresendt.